God dag, faggot. Maui han sagde, at han havde noget fedt, vi skulle prøve at filme i dag. Han ville ikke lige afsløre, hvad det var. Men han sagde bare, at jeg skulle gå krig med at filme lidt. Jeg mener ikke, hvad jeg vil filme. Jeg skal faktisk også lige ned og vaske noget tøj, inden vi lige går i gang med at filme det, han kommer med som en overraskelse. Men ja, han skriver i hvert fald, at han går nu. Så nu må vi se, hvor lang tid han bruger ikke så langt væk. Så. Hej, Hector! Er så flot, Hector. Du er en flot fisk. Jo! Hvad er det? Fin bus. Fin buse. Det er ret klamme, er det ikke? Jo, ser vi? Ja, det er fedt. Vi skal lige ned og vaske noget tøj. Bare sådan lige inden I tænker alt for meget. Det her, det var altså det eneste rene tøj, jeg skulle til vaske det hele. Det kan jeg ikke, der sker. Kan du lave en fedt trick? Sådan bag rundt om ryggen eller et eller andet. Vil du se et andet lidt også? Ja, kom med. Aldrig gælder mig, som sådan fucking masse tøj. Det værste pis i hele verden. Fix. Jeg savner min mor. Synes du, min dato ser sjov eller? Så er vi fandme med vasket tøj, og vi er egentlig klar til at lave den her fine busel. Jeg har ikke prøvet det så mange gange, men det bliver fandme sjovt alligevel. Så lad os bare komme i gang. Yes, så er vi egentlig klar. Og vi havde tænkt os, at vi laver nogle spørgsmål, som vi har fundet på nettet. Ja, vi kan lige vise det her. Det er sådan, den er ikke fokus. Det er sådan nogle spørgsmål i hvert fald, hvor der er 3 valgmuligheder. Der er alle mulige spørgsmål, alle mulige kategorier. Så jeg tænker bare, at vi går i gang sammen. Og vil du starte med at stille mig? Ja. Okay, den ændrer faktisk lidt. I hvilket år blev Sveriges udenrigsminister Anna Lindh dræbt? 2003, 2004 eller 2005? Det ved jeg godt. Det er 2004. 2004? Yes. Det er forkert. Det var i år 2003. Nå. Så du kan godt sige goddag til sådan en bitte rødnæg eller butterpopcorn. Det var fordi, du ikke gider have den her. Ja. Du skal den. Kom nu. Der kan jeg ikke. Jo, kom nu. Nej. Du kan godt tage vand til. For helvede. Du stinker ud af munden. Ja, jeg sidder bare med den i mine her. Yes, okay, lige videre. Ja tak. Fy for helvede da. Den er gammel nok ikke. Hvem har skrevet salmen som den gyldne sol frembrud? Er det Hans Adolf Brorson? Er det N.F.S. Grundtvig? Eller er det Thomas Kingo? Det er Grundtvig. Ja, okay. Yes. Hvem er det så? Jamen det rigtige svar, det er simpelthen Thomas Kingo. Kingo. Kingo hedder den. Så tænker jeg, så den. Nej, jeg må bestemme jo. Ej, for helvede. Ja, jeg ved jo godt, hvad det er med smag. Stinky socks. Ej, pis! Er det sådan en her? Ja. Eller er det Tutti Frutti? Så hvad står der nu? Der står... 1-1 jo. Ja, det gør der. Okay. Er det smooth og sokker? Det ved jeg faktisk ikke. Hvordan kan du være i tvivl? Der er lidt forskel på stinkende sokker og Tutti Frutti. Ja. Okay. Ej, fy for helvede. Så er det din tur. Jeg tror også, det er utroligt frugt. Jeg kan give det. Din tur.
Ej, det er fucking lidt. Okay, i hvilket år solgte Danmark de vestindiske øer til USA? Var det i 1917, 1919 eller 1921? Og det ved jeg faktisk godt. Er det med det? Ja. Jeg ved det faktisk godt også. Det er 1917. Det er faktisk ikke. Det ved jeg, det er forkert. Hvad så? Nå, Ej, så får du sgu kaste op. Opkast. Ja, det var sgu. Eller hvad? Ja, jeg ved det nok op. Eller Peach. Ja. Ej, det er opkast, det kan jeg sige. Hvordan kan du se det, de ligner hinanden? Ja, men det ved jeg. Ja, så 2-1. Nej, stop, du skal spise. Du sagde til mig, at jeg skulle spise den. For helvede! Luk den. Okay. Nå, så er det mig. Så 2-1 nu. Ah, den er jo lidt. Nej, kom nu. Okay. Ja, men godt se det jo. Nå ja. Okay. I hvilken del af hjernen ligger hypotalamus? Er du fucking brændt? Altså, hvor fanden skulle jeg vide det fra? Hvem har produceret den? Okay, den der på. Hvad er det? Så der fremmer LH, som kan bruge sit feedback til testosteron og sådan noget, jeg tror nok. Nej, Martin. Det er jo ikke lært. Det må vi Jeg håber sgu det er rigtigt. Jeg har faktisk næsten lige haft noget om det. Lillehjernen. Jeg tror, det er lillehjernen. Er det mellemhjernen? Det er den nemlig. For helvede! Ej, det er virkelig nogle lortespørgsmål. Kan vi ikke lave vores egen? Nej, vi kan ikke. Jamen, jeg kan ikke give flere. Jeg får en. Jeg skal nok vælge en god en. Ja, så får du en med. Ej. Det smager af sæbe. Blub. Det er galt. Ej, den var vild. Nu må du lige huske mig også. Hvis du svarer rigtigt på spørgsmål. Der står 3-1. Ja. Okay, hvem skrev Den kroniske uskyld? Dorit Willumsen, Claus Rifbjerg eller Vita Andersen? Jeg må godt se, jeg kan ikke se svaret alligevel. Det gjorde Claus Riff. Fucking Pis! Nå, hvad er det så, vi er på 4-1? Ikke? Jeg gider ikke mere nu. Hvor mange mangler vi? Vi mangler ikke særlig mange. Vi mangler 5. Nå, ja. Hvad jeg tror, du får? Ja. Du får sådan en dejlig, saftig pære. Eller bøvse, mand. Bøvse. Ej, det tror jeg ikke, den er ikke så klam. Ja, det er ikke den her. Hvem var Norges statsminister fra 2001 til 2005? Det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Nej, det tror jeg sgu ikke, du kan. Var det Gro Harlem Brundtland? Eller var det Jens Stoltenberg? Eller var det Kjeld Magne Bund? Så er den der. Så er vi tilbage. Ja, du får 100 mad. Eller chokoladebring. Nej, jeg kan godt tage. Det er chokoladebring. 100 er der. Det hænger valgt til mig. Jeg tror altså også, de er for gamle, den der. Jeg købte den for 1,5 år siden. Ej, fuck, du stinker, mand. Ej, du er helt tår i øjnene. Ej, så slemt, at de alle har spist hundemad før. Hvad? Er jeg bare mega ringe til at spille, eller hvad? Det tror jeg. Det er fordi, jeg bor på SU, ikke? Og jeg får hunden ikke mad, jo. Ja, så skal vi vist også videre i systemet, så er det vel heller ikke værre. Jeg føler virkelig, det er pinligt for mig, det her, fordi jeg græder og alt muligt. Fuck, det ved du. Det ved jeg, du ved. I hvilket år blev Dansk Forfatterforening stiftet? 1894, 1904 eller 1914? Okay, det er, der er 33% chance der. Jeg siger B. Du siger B. Hvad var det? 1904. Nej, det er rigtigt. Det er forkert. Det var 1894. Og nu vil jeg gerne være lidt sød. Du får en bræk eller peach. Jeg hader det her spil. Var den bedre? Ja. Det er rigtigt. Cool. Pis! Ja. Okay. I hvilken verdensdel ligger Victoria-vandfaldene? Er det Afrika? Sydamerika. Nej, jeg er forkert. Pik og patter. Hvordan jeg synes fandme, du skulle have sådan en hundemad op. Det smagte lort. Ja, det må den der. Det lugter ikke en skid. Jeg tror, det er chokolade. Hvad hedder New Zealands største sø? Pukaki-søen, Taupo-søen eller Te Kapa?
Til Karpo-søen. Nu er det sådan, ikke godt, at jeg har faktisk studeret New Zealands største sø. Har du? Ja, tilbage i 2005. Og nu ved jeg med sikkerhed, at det er... Så leder man med rigtigt. Men så vil jeg fandme have den med græs nu. Den har jeg ikke smagt. Så får du sådan en græsnær. Den ligger med. Det er jeg godt op på. Alright. Sidste spørgsmål. Jo, du har vundet. Men det er ligegyldigt. Ja, det er Nej, nu er det mig. Det bliver ikke noget alligevel. Kom ind. Ja. I hvilket år dannede Anders Fogh Rasmussen første gang? Det burde jeg bare vide. Yep. Og det er 2000. Du har ikke styret. Ja, det er 2000. Ja. Men 2000, det var desværre forkert. Så er det 2001. Det er jo ikke evig chance, vel? Ja, 2001, så ved jeg også det. Okay, vi skal lige skynde os lidt. Fordi der var ikke mere strøm på mit andet kamera. Og det er der faktisk heller ikke på det der. Men vi kom fra, at du skulle have en her af de klamme. Og det bliver... Ja, det bliver sgu... En stinky socks igen. Nej, ikke igen. Det gør jeg ikke. Fordi der er de to tilbage. Hvis vi nu tager en stinky socks og en trulli sammen. Skål. Jeg skal lige ramme. Ja. Hvordan smager det? Det er lyst til. Det er faktisk rigtig dårligt, at trulli har været her. Nå. Var det det? Ja. Skål. Jamen, det var alt for den her gang. Vi takker i hvert fald af. Ja. Hej. Packets.